Jeg skal nok tage den der alene. Du kan bare gå op og få noget arbejde med de andre. Sikker? Ja, det er fint. Han laver sgu ikke mere ballade. Bare gæld den til mig. Nul. Jeg tager med. Okay. Der er noget, vi skal snakke om. Lad mig køre. Hvad er der sket? Giv mig nøglen. Ja, ja. Musik. Hvad er det, vi skal snakke om? Det kommer. Jeg skal vise dig noget. Okay. Altså, Horserød er jo lige ud. Min kone og min søn sidder og venter på mig. Der er noget galt. Jeg tror, at det er Brix Kybler et eller andet. Brix? Kom. Lund, for fanden, hvad nu? Lund. Lund, jeg vil jo virkelig gerne være alene med dig, men altså, det her, det er sgu ikke så hyggeligt. Det her er en mindeplads for modstandsfolk. Det vil sige krigshelte, som Bilal havde stor respekt for. Ja, og hvad så? Han ville aldrig anbringe Dragsholm her. Han så hende som en forræder. Men ham, som slog Dragsholm og de andre ihjel, han er ligeglad med den slags. Det betyder ikke noget for ham. Altså, hvad fanden har det med Brix at gøre? Jeg tror, at Brix dækker over gerningsmanden. Hvad for noget? Vi ved, at Dragsholm var bange i tiden, før hun blev dræbt. Hun boede lige herovre. Hendes hus var spækket med alarmer. Hun havde lige bestilt nye sensorer til haven. Hun havde lavet en aftale med et privat vagtværn. Men ikke en eneste gang ringede hun til politiet. Måske fordi, at hun mente, at hun var dækket ind? Nej. Jeg tror, det var fordi, hun fandt frem til officeren. Og fandt ud af, at han var ansat inde hos os. Jeg ved godt, det lyder vanvittigt. Men det kunne forklare, hvorfor hun gik så stille med dørene. Og hvorfor vi pludselig fandt den mobil og de andre ting ude på kasernen. Selvom vi havde renset et par dage forinden. Kan du ikke se det? Gerningsmanden har selv plantet de ting under rensagningen. Jo, men Lund. Det var jo mig, der stod for rensagningen nede ved de skabe. Og jeg har sgu ikke plantet noget. Nej, nej. Der må være en anden på holdet. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Har du talt med Brix om det her? Nej, ikke endnu. Han vil sende mig tilbage til Gaza. Okay, så synes jeg, at vi to skal tage en snak med Brix og få det hele vendt. Og du skal fandme ikke tilbage til Gæsser, hvis jeg har noget, skulle have sagt. Men indtil vi har talt med ham, så holder vi fast i den officielle version. Det var Bilal, der slæbte Dragsholm over baneterrænet og klyngede hende op. Okay, kom så. Lad os nu køre. Hvor ved du det fra? Er hun blevet slæbt over banen? Det har vi ikke fundet ud af. Hold nu op, altså. Hvad mener du?
ligegyldigt retsmøde i sommer. Det var varmt. Hun så min tatovering. Jeg ved ikke hvorfor, men hun begyndte at bruge i det. Ligesom dig. Nej, hun er lige væk et øjeblik. Hvad drejer det sig om? Jeg ringer fra Afghanistan. Jeg er læge på Ishavs Militærhospital, og jeg er blevet bedt om at undersøge omstændighederne omkring hundetegn, men jeg har desværre ikke kunne finde ud af noget. Det er godt, det siger jeg til hende. Men med hensyn til, om der var en jægersoldat indlagt her på det samme tidspunkt, så er svaret ja. Der var en officer indlagt med et snit sår. Er det noget, jeg skal gå videre med? Nej, det er ikke nødvendigt. Okay. Tak for hjælp. Det kan ikke være rigtigt. Jeg har været sammen med ham hver eneste dag. Forstår du ikke, hvad det er, jeg siger? Plov har været ligeglad, og det eneste, han har tænkt på, er hævn for helvede. Ja, men så må der være noget, vi kan bruge. Noget, som Plov har sagt til dig, eller noget, du har lagt. Nej, ikke en skid. Plov er blevet skør, og han tror, han har gjort det rigtige. Thomas, vi ved, det var statsministeren. Han er ved at slippe afsted med det. Du kan ikke give op nu. Jeg vil da skide på, om Plov han har sørget for min fremtid i ministeriet. Jeg giver ikke op for fanden. Godt. Så hvad gør vi? Ja, lige et øjeblik, måske sige. Jeg har talt med alle nyhedsredaktioner, det meste af pressen står klar bagefter. Sig, vi er på vej at få fat i alt, hvad der findes af mikrofon. Hej Thomas, kom indenfor. Ja, til det der. Ja, vi har lidt travlt i køkkenet. Vi vil gerne præsentere ministerrokaden allerede i aften. Jeg er meget glad for, at du er kommet, så vi kan nå at tale om tingene. Først og fremmest vil jeg beklage din nat med PET. Jeg forstår godt, hvis du er vred. Jeg vil gerne give dig en forklaring. Jeg vil ikke høre din forklaring. Du beholdt din skide taburetter for dig selv. Plov har fortalt mig, hvad der skete i går. Han kunne også fortælle mig et par andre detaljer om min forgænger og forsvarsministeren. Du skal vide, at jeg fremlægger hele lortet til et pressemøde om lidt. Og bagefter kommer turen til Folketinget, politiet, PT og hvem fanden der ellers gider at høre efter. Jeg har tænkt mig at give dem hver eneste fortrolige dokument, jeg har set i den her sag. Thomas, jeg synes, du skal Du har dækket over drab for fanden. Du lagde låg på. Folk er blevet dræbt på grund af dig. Du kan forklare lige, hvad fanden du har lyst til. Men jeg ved, at det var dig. Og jeg skal nok få det bevist. Til din orientering var det ikke de civile drab, vi dækkede over. Det havde vi nok overlevet. Den slags kan ske, og det har folk forståelse for. Det var officeren, der var problemet. Officeren var der ikke. Den pågældende hændelse skete under en mørklagt mission. Vi havde ikke Folketingets accept. Problemet er, at Jægerkorpsets missioner skal vedtages af Folketinget. Reelt set er det jo fuldstændig umuligt. Hver gang vi tager en hemmelig beslutning i udenrigspolitisk nævn, så går der ikke 5 minutter, før det er på gaden i Kabul. I har hele tiden vidst. I har hele tiden vidst, hvem officeren var. Jeg stod med et valg, og det var ikke svært. Det skete i en situation, hvor vi manglede penge og flere soldater. Du kunne have gjort noget. Du kunne have stoppet det her, hvis du... Forhold dig til virkeligheden! Vi er i krig! Hvad skal vi have gjort? Tror du, rundbordsdiskussioner og håndsoprækning kan gøre noget som helst i kampen mod terror? Tror du, en skandale af den her størrelse vil være en trøst for de familier, der får deres sønner hjem i kister. Taliban bliver hele tiden stærkere. Nogle gange er vi nødt til at se stort på demokratiet. For at være bedst muligt rustet i kampen for demokratiet. Det burde du være den første til at sætte pris på.
Jeg fik dig udnævnt for 10 dage siden, fordi jeg regnede med, at du var ufarlig. Og nu vil jeg gerne beholde dig. Hvis du synes, jeg har lavet fejl, så kan du hjælpe mig med, at det ikke sker igen. Du er jo sindssyg. Og jeg fortæller det her til Krabbe og resten af verden, så er du færdig. Det er du velkommen til. Men det her, det findes ikke. Og desuden så er du ikke den eneste, jeg har fundet grund til at indvie her i aften. Jeg synes, du skal hilse på de folk, der har erklæret sig enige i, at det vigtigste er, at vi fortsætter kampen. Skyde en uskyldig, end at tøve med at ramme en fjende. Men du har også lært. Ikke? Du slipper ikke godt fra det her. Jeg er sluppet for det, der er værre nu. Desuden var det du selv, der skød den lille pige dengang. Men det sprang du meget hurtigt hen over i din forklaring, synes jeg. Du har glemt det. Du skød hende. Pludselig så stod der flæbet. Kan du ikke huske det? Det er Strange. Jeg er ude i Mindelund. Varmen er stukket af. Han har skudt Lund. Jeg sætter efter ham. Tag pistolen. Du rør dig ikke. Bliv liggende.